Ja, jeg skal starte med at tale lidt om nogle af de mest grundlæggende begreber inden for grammatik. Og i første omgang, så vil jeg lige prøve at fortælle lidt om ordklasser. Den første ordklasse, og den mest enkle, det er den, vi kalder egenavne. Det er simpelthen personlige navne, som for eksempel Peter, Mary, Dobby osv. Egenavn kan også være navne på ting og steder, for eksempel når vi snakker om The Thames eller Big Ben. Og så kan man sige, at deres funktion i en sætningsanalyse, det er, at de oftest indgår som grundled, genstandsled og efter forholdsord. We sailed on the Thames. På Themsen, på er et forholdsord, on er et forholdsord. Så der indgår the Thames i en forholdsordsforbindelse. The Thames is a big river in England. Der er the Thames grundled, fordi det er the Thames, der er den her store flod. Og hvis vi skal bruge det som genstandsled, så kan vi sige, I gave the book to Peter. Der vil han indgå godt nok i en forholdsordsforbindelse, men også som genstandsled, den der modtager bogen. Egenavne, de kan bøjes i ejefald, det vil sige, at vi snakker om the Tower of Big Ben. Der har vi så en of-konstruktion, hvor vi siger, at det er Big Bens tårn. På dansk, der bruger vi jo altid et s på egenavnen, når vi laver et ejefald. På engelsk er vi nogle gange nødt til at lave of-konstruktioner. Vi kan også godt bruge den her apostrof s-konstruktion med Peters book, men det er kun, hvis det drejer sig om personer eller tid, at vi må bruge en s-konstruktion. Ellers så skal vi over i en of-konstruktion. Egennavn, de staves altid med stort, og der skal man bemærke, at på engelsk er der flere egennavne, end der er på dansk. Der er ugedage, der er måneder, og der er helligdage, som vi på dansk skriver med lille bogstav, forbogstav, men på engelsk skriver vi med stort. For eksempel January med stort J, Monday med stort M og Easter med stort E. Egennavne er jo personlige navne på noget, som man egentlig også kunne kalde et navneord. Navneord, de har det karakteristika, at der typisk kan sætte et bestemt kendeord the foran. Man kan også ofte sætte ubestemt kendeord a eller an foran, men den er mere sikker, når man prøver med the, simpelthen fordi, at der er også det, vi kalder utællelige navneord. Men navneord, det er et fælles navn for ting, personer og begreber. Det vil sige, at hvis vi snakker om girl, så er det en gruppe af personer, eller girls, som har et fælles navn, der hedder lige præcis det. Begreber, the truths are out there, så siger vi sandhederne. Sandhed, det er jo et begreb, som man kan diskutere. Ting, meget enkelt, det er sådan noget som borde og stole. A table, the table, og så kan vi jo så sætte det i flertal og sige the tables. Typisk på samme måde som med egenavne, så bruges navneord i en sætningsanalyse som grundled eller genstandsled og efter forholdsord. Og de kan altså bøjes i ental og flertal, og de kan bøjes i ejefald på samme måde som med egenavne. Og så skal vi lige være opmærksom på det her med, at nogle navneord er utællige. For eksempel sand. Her kan man ikke sige a sand, men man kan godt sige the sand, og det er altså stadigvæk et navneord, og det kan bruges som grundled. The sand is hot. Og det er jo så en af de ting, man kan sige, det må vi bare lære at arbejde med. Endelig i den her meget korte gennemgang af nogle få ordklasser, der har jeg valgt at kigge på stedord, fordi de nemlig ofte opfører sig præcis som navneord. De personlige stedord, det er sådan nogle som I, you, he. I, you og he, de står jo i stedet for, så at sige, et egenavn eller et navneord. It kan stå i stedet for the table, he kan stå i stedet for Peter, og sådan
kan vi sige, at de på samme måde som navnord indtræder i sætningen typisk som grundled, genstandsled og efter forholdsord. Vi har noget, der hedder ejestedord, og det bruges ligesom navnord om noget i ejefald. Ejestedord, det kan fx være the book is mine. I stedet for at jeg, som hedder Inger, siger the book is Ingers, så har vi altså et ejestedord, der viser, at det her det er min bog. Påpegende stedord, det er, når vi har den her meget eksplicite henvisning, altså this book, det viser nærhed. That car, det viser, at der er noget lidt væk. These books, det viser, at der er flere bøger, men at det er nær på. Og those cars, det er så afstand, men i flertal. Spørgende stedord, de bruges i spørgende sætninger. For eksempel, who is that girl? Hvor who er grundledet. Og det kan være lidt tricky, fordi typisk så vil vi, når vi analyserer sætninger, tænke, at det må være et navnord. Men who, som er det her spørgende stedord, kan altså også godt være et grundled. Henførende stedord er også nogle af de lidt mere tricky, fordi de er nogle ord, der peger frem eller tilbage på et navnord, der allerede optræder i sætningen. Jeg kan fx sige, the girl who is young is hoping to become a doctor. Der bemærker vi, at vi har den her lille sætning, der beskriver pigen, who is young. Who er i det her tilfælde ikke et spørgende stedord, men et henførende stedord, der peger tilbage på the girl. The car which I bought was crap. Which er her et henførende stedord, der peger på the car. Og vi kan også godt have henførende stedord, der peger frem i sætningen. The girl didn't know what she was going to say. Der peger what frem mod what she was going to say, det der kommer senere. Endelig så har vi ubestemte stedord. Det er de her anybody, nobody, somebody, som vi bruger om en ikke nærmere angivet mængde. Det var om egenavne, navnord og stedord indtil videre. De gode kunne, så lær dem.